Vi skal jo lige lave en morgenvideo. Hvad er det, du har? Stine til Albert følger. Altså, du har synes, det er Stine kommet. Nej, det var min. Nej! Jo, jeg manglede den, da jeg skulle sove i går. Stine, du kan da slet ikke, hvor du har leget. Nej, det er min hue, jeg græver altid i. Jeg hedder Kai. Og du er gul. Hvorfor er vi alle sammen kaster op? Er det fordi, det er Halloween? Er det fordi, vi er zombier? Ja, det er godt. Hvad er det, du har taget? Men ved du, hvorfor de gør det? De bøvser. De bøvser? Der er kun en gang for dyr. Men er det bræk, der hænger om munden på de der zombier, Stine? Ja, de fleste. Nej. Der er kun en gang for dyr her. Hvorfor er det her helt slimet? Er det ikke en af dem? Ja, den er også. Det er den onde. Er det hyggeligt, Stine er kommet, og jeg er ved at frokostbord til os. Ej, jeg har taget et bånd. Hvem er det spåndt? Det er min, jeg laver altid i børnene. Hvorfor kaster du op? Jeg kæmper over lige nu. Der er kun noget. Giv mig mit bog! Nej! Det er ikke det. Ej, du er altså så ulækker, du kaster op i tid, hvor det ligger. Ej, kom væk, vil du grejle? Kom væk! Følger du efter, Sofia? Ja. Nu er jeg besvimet. Hvem skal jeg så være? Jeg kan godt være flere. Jeg vil ikke starte helt forfra. Ikke slime. Okay, så skal vi vælge tre igen. Okay. Du starter med det. Okay, så vil jeg være den. Så vil jeg være den. Okay, jeg vil være... den her. Og så vil jeg være den. Og så vil jeg være den. Jeg vil være ham her. Jeg vil være... Den der. Nå, så der er så der. Så vil jeg godt være ham her. Og jeg er den her. Ad, den er slimet. Okay, så er resten af onden igen. De andre. Ja. Okay, så jeg er to hver, tre hver. Godmorgen. Jeg er vist en gammel skildpadde. Den er så gamle. Gamle. Hed den gamle, hvad hedder du? Hvad er der galt med dine øjne? Den er bare træt. Er du bare træt? Hvad er det, du spiser? Kødben. Og savler. Ej, du savler. Men prøv at se prinsessen. Hun kaster op. Kom væk med det bræk. Nu kommer jeg selv. Brækkamp. Er det brækkamp? Har I brækkamp? Nu går jeg og savler. Hvem har mistet en pude? Det er mig. Jeg kan ikke sove i nat. Nej, værsgo. Ej, men vi er ikke på det bræk der. Ej, du har taget min pude. Giv mig mit pude. Du har taget mit pude. Er der nogen, der har bidt i mine ører? Er der nogen, der... Hvem er det, jeg har spurgt? Min! Ej, Stine satte morgen på hovedet af hinanden. Nå, det her er din bold. Ej! Er det din bold? Den faldt ned, Stine. Jeg har en bold. Er det dit bold? Bleh! Stine! Hvad må du tage af mit kødbø? Der er det! Ja! Ej, ikke på gulvet, Sofia! Ikke på gulvet, skat! Så! Jeg kan så en pude. Jeg skal altså sove. Også mig! Skal de sove nu? Ja, jeg sover. Men ikke rive dem på gulvet. Vel, Sofia, må jeg lige se din flætning? Du har også fået sådan en flætning af håret. Det er din bold. Sådan. Er det her nogen spold? Hvem er dit spold? Min? Nej, det er alt. Jeg har været hjemme hos dig, og det er ikke din. Jeg har aldrig set den. Hvad hedder de her? Den der hedder knave. Hvad hedder de rigtigt?
Den er også hedder pude. Hedder de ikke et eller andet alle sammen? Nej, det var det, jeg gør, men vi kan... Fik I med sådan nogle poser, ligesom det er de der små, du fik? Ja. En af gangen? Nej, det var i papir. Mm. Og der var nogen, der ikke var i poser. Der var tre, der var i poser. Men der var en, der var væk af mine. Nå. Nej, de var hundelorten. Nej. Nå. Jo, det gør den her hjemme, men der var også en pigehund. Jeg har en hundelort. Har jeg ikke sat deres hår fint, Stine? Jo. Nej, du skal ikke putte Stine i hovedet. Storsøster Stine. Jeg er lige 100 år. Er I klar over, hvor mange år siden er det, jeg fødte Stine, Amalie? Hvor mange år er det, siden mor fødte Stine? Det ved jeg ikke. Hvor mange år tror du, Stine er? Det ved du faktisk godt. Jeg er 100 år. Ja. Nej, jeg er altså kun 20. Stine er 26. Nej, Stine, du lyver. Du er 26 år. Nej. Der er nogen, der har trådt i den. Der er en hundelort. Hører den med i pakken, Stine? Samme med den der. Ja. Der er nogen, der har trådt i den. Det var min. Det var mig, der har lavet den. Men vi kunne ikke finde Amalies hundelort, Stine. Nej, hvor er det ulækkert. Den er helt beskidt, jo. Og det er din bold. Ja, tak. Jeg vil heller ikke lave i den. Ej, jeg har altså fundet en finger. Ja, det er slik. Nej, jeg har fundet den på. Ej, det her er en finger. Nå, nej, er det, jo, er det ikke en fod, Sofia? Nej, det er en finger. Men det her er en fod, ikke? Ja. Må se det der? Det der. Nå, er det et finger? Det kan godt være. Der er også et øje. Jeg har tabt sit øje. Rap. Jeg har tabt det sin fod. Nå, det er min. Rap. Nå, jeg går lige og hjælper Thomas med frokosten, ikke? Og så bagefter, så skal vi lave græskar. Det har vi ikke nået i går. Så må vi lave lækkert frokost nu.